altså noget. Yeah. Men det er et fedt kamera, det der. Til de der lidt mere... Lad mig glemme den der. Ja. Ej, det skal man ikke gøre. Nå, ja, det er det, man skal gøre til karaoke. Så bare midt under det hele, så bare... Jo, Kevin, du går all in i aften. Jamen, vi er aftalt, men vi går alle sammen all in. Det var det, der var aftalt. Ja. Jeg har ikke givet hånd på noget. Jamen, det har vi andre. Hey, hey. Så er det dig, der må filme så. Yes! Ej, du skal være med, det kan du ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Så bliver du til at give hånd på. Det er okay, Annalene, hun ikke gør det, fordi... Det er så fedt, når man ikke kan. Fordi at jeg skal nok gøre det, men det er okay, hun ikke gør det, fordi at... jeg skal alligevel synge på søndag. Jeg synes, det er enormt pinligt, når min kæreste gør sådan noget. Det synes jeg virkelig. Au. Nej, fordi jeg synger pænt. Jeg skal nok lade være med at synge godt. Ja, du synger jo i kirkekor, gør du? Ikke et kor. Er det ikke et kor? Det er et band. Okay. Det er ikke salmer og sådan noget. Ja, der er en salmer, men ellers ikke. Så har du en god stemme. Hun har en god stemme, det har hun. En smuk stemme. Mm. Jeg kan bedre lide jo et gospel. Det er meget bedre. Hun kan også godt... Hun kan også godt lade... Hun er rigtig god til at spille. Halleluja! Halleluja! Hun er rigtig god til at lade, som om hun er mongol. Ja! Men det kan... Prøv at gøre det. Jeg vil prøve at gøre det, Line. Prøv at gøre det. Prøv at gøre det, Line. Prøv lige at gøre det, Line, fordi hun forstår godt joken. Hvis nu vi to vil ikke være mongoler, så vil vi være handicappet. Måne og Peter. Ja. Yeah. Jeg er bare tosset med sport. Helt tosset med sport. Jeg er bare helt tosset med sport. Badminton. Basketball. Hvis nu jeg får... Du er bare min bedste ven. Du er bare min bedste ven. Det er Peter. Hvad med jer, Peter? Det er Molle. Det er Molle og Molle. I har bare Morten og Peter, ja. I har bare fundet hinanden her. Det var så synd for hende, fordi her forleden, der sad hun helt alene her. Overfor alle mine klassekammerater, ikke? Jeg havde 100 bånd, så ville jeg bare optage sportsnyheder på alle ham. Jeg er bare vild med sport! Og det blev slettet. Hold da. Det er jo en spatter. Nej, Peter. Vi er jo ikke spasser. Vi er jo ikke spasser. Vi er jo ikke spasser, vi er mongoler. Vi er bare handicappet. Ja. Vi er jo ikke mongoler, bare vi er handicappet. Min mor siger altså. Ligesom det. Jeg er bare en mand. Min mor siger, at jeg er speciel. Ja, det er du også. Du er enestående. Siger du ganske snart, ja. Jeg siger, at du står alene. Ja. Det er meget troværdigt i hvert fald. Det der med Anders Madsen der med, når skrev en sådan afsang til det der mongol, det var den halvøje, det der. Ja. Det.